Halløj derude. Har du et sedumtag, som minder lidt om det her, så kan du i hvert fald tydeligt se, at det trænger til lidt kærlighed, for der er ikke meget grønt over det. Men jeg har et par enkelte tricks, du kan gøre. Det du skal gøre, det er, at du hopper ind på vores hjemmeside og bestiller nogle sedum-spirer. Altså det er friske spirer, som vi klipper til dig ude på vores produktion, og de ser sådan her ud. Det du så gør, det er, at du får fat på lidt frisk nyt muld. Og måske, ligesom du kender hjemme fra græsplænen, så kan man topdriske græsplænen med tyndt lag. Og det kan du også med dit sedumtag. Så det du gør, det er, at du lægger det her jord ud. Så tager du spirene bagefter og drysser ud på. Tager måske en skovl og klapper det godt fast, så det har jordkontakt. Og så vander du det hver dag i en uge, 14 dage. Så vil du altså lynhurtigt kunne begynde at se, at de begynder at sætte små, nye skud. Så på den måde, så kan du være med til at redde dit sedumtag og få det til at være flot igen. Men det er vigtigt, at du gøder det 2 gange om året. April og i august måned. Og selvfølgelig kan du købe gødning hos os. Ring, hvis du har nogle spørgsmål, så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Vi ses.